Vil du med nu, eller hvad? Ja, jeg skal bare lige have GoPro på det. At de prøver at smadre biler. Ja, så er vi fugleklasser, der bruger makro. Ja. Standard. User left your channel. Tja, hvem har vi her? My name is Alexander Nielsen, and this is Mac. Er det fugleklæderne, det her, eller hvad? Hvad kalder du det? Fugleklæderne, eller hvad er det, Ja. du siger? Det gør jeg. Hvem er I der? Oh Cool, shit, eller? this little boy's triggered. Fuck me. Ej, giv mig lige en gun. Nikolaj, lån mig nu lige fucking gun, altså. Send den hurtigt her. Hvad er det ham, der sagde? Eller voice tracker, eller hvad der er? Nej, det var ikke det. Hey. I er samme tur. Det var bil. Hurtigt. Du kommer ind og sidde i den. User joined your channel. Ja, ind med ham, mand. Eller, jeg har en god idé. Nej, vent lidt. Nej, jeg skal ikke op og flyve. Ja, du tager Mike, lige vil du? sikkert se på, at du Tag kan ham lige ud. ikke Vi skal lige have mod. Fugleklatter. Kan vi ikke? Det kan man ikke, når han sidder der. Fugleklatter. Så må vi bare skyde, ikke? Kom her, lad mig lige omflytte den her bil en gang. Okay, så bare tage. Ja, det er... Hallo, jeg springer ikke af Prøv det. lige at slå ham ned, Ben. Gør det gå først. Løb! Skyd ham, bare skyd ham så. Han værste ikke sit liv. Hænderne op, ja. Bare skyd ham, ikke. De to andre, I tager også hænderne op, tag hænderne op. Hva? Nå. Gider ikke vente på det der. Hænderne op. Op på standby. Det er henrettelse, det her. Bare lige, I får henrettelsesstraf nu. Det ved I godt, ikke? Du ved godt, du får pæk. Nej, det kommer løg. Kom, så åbn den. Får jeg pæk? Hallo, Casey. Hallo, Nikolaj. Har jeg en på mig lige nu? Ja, skal jeg skyde ham? Nej, jamen, jeg kan ikke Måske se kan jeg godt flytte den. Man kan ikke unflippe den. Hallo, skal lige. Fordi du er dum. Hvem sagde det? Fuck, Hvem I sagde er det? latterlige. Til din mor, ikke? Hvad laver du, Alexander? Eller han sprang lige min bil. Jeg havde det. Den henne. Det er synd. Hvor er han henne, mand? Han var der til at høre på ham der. Stop, Lars. User Stop, left your Lars. channel. User disconnected from your channel. Alexander, han døde også, kan jeg godt fornemme på situationen. Hvor er han henne? Okay, han røg med den bil. Skal du have samme tur, eller hvad? Samme tur som hvad? Hvad er sådan en kjole, eller Der hvad? er dine venner, eller hvad? Eller skal vi lige mishandle dig lidt først? Ja, jeg brækker begge dine ben nu. Ja. Prøv lige at pæne down ham, så han tager en tøj af. Ej, mand, tøjet det skal jo af. Åh, satan. User left Sparker vi your ham bare channel. ihjel. Ej, vi prøv lige at lade ham gå. Prøv lige at gå frem. Drop dit tøj, drop dit tøj. Op lige dit tøj. Dit tøj siger til dig, mand. Nå, nå. Ja, alt tøj. tøj. Tøj, Nå. Dygtig. Ja, Jeg kan ikke smide resten. Dæk dig ned. Det må jeg slet ikke. Dæk dig ned. Lyk det. Ja. Men ikke sparke ham. Ikke når jeg ligger ned. Så rejs dig op. Op med dig. Bare gå. Ikke Går. spark ham mere. Så går du bare. God tur. Hvorfor sparker I ikke bare? Kan de stikker den vej der? Bare gå. Nej, du skal ikke sparke ham. Hvorfor skulle jeg gå? Jeg kan ikke gå. Jeg siger du skal gå, så går du. Er det Jeg forstået? kan ikke gå, jeg brækker mine ben. Gå alligevel. Det kan du i hvert fald ikke nu. Det er fin asfalt, de lægger. Okay. Fuck jeg Alexander her. Man. User left your channel. Buddy left your channel.